Nu starter den med at optage. Løft den lige op og se, om du kan se noget igennem. Skal det der udenpå, ikke af? Der er jo slet ikke noget at se her. Nej, men jeg sagde også, at det bliver for mørkt. Høj, nu skal du gå væk, du. Hvad? Mig? Du var følget over vej over mod. Ja, men det bliver jo lysere lige om lidt. Ja, det er dygtig. Pas du på, Frank. Frank, du skal gå væk. Men den løber ikke ind i mig, vel? Det ved jeg sgu ikke. Ej, hvad fanden? Så åbn lige døren, så jeg kan komme ud. Åbn lige døren. Bare gå ud, Frank, så. Gå væk. Det er som en gulerod. Nej. Skal du ikke bare sidde og grine, mand? Det skulle du pisse. Kira, kom lige her ved siden af mig, så gør det der med armen. Nej, men hun løber jo væk. Hun er jo dygtig. Dygtig.